Vi skal prøve at lave en funktion i GeoGebra. Vi starter med at tegne et punkt A i 0,2. Herefter skal vi tegne en linje, der hedder y lig med minus 2. Nu skal vi afsætte et vilkårligt punkt på den linje, vi lige har sat. Jeg sætter et punkt her, der hedder B. Herefter skal vi tegne en linje mellem de to punkter, så jeg vælger linjestykket mellem to punkter og trykker først på A og bagefter på B. Herefter skal jeg tegne den vinkel, en midtnormal til punktet. Det gør jeg ved at vælge en midtnormal og trykker først på A og bagefter på B. Nu skal jeg så lave en normal til linjen gennem B, og det gør jeg ved at vælge normal til linjen B, trykke på linjen. Det gør jeg ved først at trykke på punktet, og derefter trykke på linjen y lig med minus 2. Nu skal jeg så afsætte det punkt, hvor de to linjer skærer hinanden. Det gør jeg ved at vælge punkt mellem to objekter, og først trykke på den ene linje og bagefter på den anden linje. Nu skal jeg gentage denne proces et andet sted, så jeg starter med at vælge et punkt på den anden side af koordinatsystemet her. Igen tegner jeg en linje stykket mellem de to punkter. Jeg vælger midtnormal og tegner midtnormalen mellem de to punkter. Og til sidst tegner jeg den vinkelrette linje gennem D og linjen, jeg startede med at tegne. Nu skal jeg igen finde punktet, hvor de to normale skærer hinanden. Det gør jeg ved at vælge skæringen mellem to objekter. Først trykke på den ene linje og bagefter på den anden. Jeg har gentaget det samme 2 gange mere, så det kommer til at se sådan ud. Nu har jeg fået tegnet nogle ekstra punkter, og nu skal vi prøve at flytte lidt rundt på dem. Du vælger pilen flyt og prøver at tage fat i et af punkterne. Når du har fået fat i punktet og flytter det, kan du se, at dit punkt det går igennem alle de andre punkter, du har tegnet. Og hvis du lægger mærke til det, så vil det her punktet følge en kurve, som du måske kender. Prøv om du kan finde ud af, hvad parablen hedder, for det er nemlig en parabel, og prøv at tegne den ind. Du beder GeoGebra om at tegne linjen y lig med 0,125 x i anden. Så kan du vælge at lave den rød, så du bedre kan se den. Så kan du prøve at tage fat i et af dine punkter igen, og se hvad der sker, når du trækker den frem og tilbage på linjen.